time. Så slappede jeg helt af, for der var jeg på vej hjem. Nej, og det er spøjt siden. Stuart, Julian, jeg vil gerne sige jer begge to tak af hele hjertet. Fordi, ikke kun fordi I har velsignet vores bryllup, men også fordi I har taget imod Frederik og mig med åbne arme og den største naturlighed. Og med kys og kram. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi fremover kan tilbringe en masse gode stunder sammen. Og få noget super lækkert at spise. Og få nogle gode samtaler. Nu skal jeg lige finde rundt, hvor jeg kommer til. Jeg skal huske at bladre. Okay, så er vi nået til noget side 6. Jeg har stadig svært ved at fatte, at jeg er så heldig, at den smukke pige, som jeg så for lidt over halvandet år siden i Skor, nu sidder her som en brud. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal udtrykke det. Men siden første gang jeg så det, var jeg ikke i tvivl om, at det var noget helt specielt. Det bedste måde, jeg kan beskrive det på, det er som at lande i 1001 nats eventyr, og lige pludselig står den der prinsesse foran. Du er fantastisk smuk, du er ikke kun indvendigt smuk også, ikke kun udvendigt, var det at sige først, men også indvendigt smuk. Og du har en ro og en styrke, og en mildhed, der har betaget mig, siden jeg så dig første gang. Men så er der lige det, at det tog lidt længere tid, før du lige fik øje på mig, og en masse chokolade skulle der også til. Men det lykkedes. Så ja, næste tid. Den følelse, jeg får, når jeg tænker på, at jeg ikke længere skal kalde dig min kæreste, eller min forlovede, jeg skal kalde dig min brud, den er ubeskrivelig. Det er en fantastisk følelse af varme og af lykke. Og jeg ved af hele mit hjerte, at vores fælles fremtid vil være fuld af kærlighed, af nærhed og af glæde. Det er den kærlighed, vi har til hinanden, og også den kærlighed, vi har til Frederik, som du har taget imod med åbne arme. Og det er den nærhed, vi mærker, når vi snakker sammen, eller når vi bare er sammen. Og den nærhed, som også gør, at det er så dejligt nemt at være sammen med dig. Og praktisk talt umuligt ikke at være sammen med dig. Den glæde, som jeg føler, det er glæden ved, at jeg ved, at vi skal dele hele livet sammen. At vi skal opfylde de ønsker og drømme, vi har sammen om et fælles hjem og en fælles familie. Og jeg har lang tid brugt tid på at mærke efter og finde de rigtige ord på, hvordan jeg bedst skal udtrykke for dig, hvad det betyder for mig. Men lige meget hvad, så har jeg ikke kunne finde de rigtige ord. Så nu er det sådan, at vi har ladet den anden kende gennem musikken. Så jeg tror, at musik vil være en helt rigtig måde at prøve at fortælle dig, hvad jeg føler. Nu er vi så heldige, at vi har nogle dejlige venner, som gerne vil hjælpe dig. Sweet
Jeg bliver alle sammen at rejse op og skåle på min brud. Skål. Ja, vi går altså hurtigt videre. Fordi jeg ved, vi er en lille smule i tidnød. Af årsager, I vil finde ud af lige om lidt. Så jeg giver hastigt ordet til Mike og Ronnie, som... Ja. Ja, så. Vi er rigtig glade for, at vi får den her lykke sammen. Man kan ikke høre noget. Vi er ikke nogen store talere, hverken Ronny eller jeg. Men da vi vet att de älskar musik så har vi valgt 2 sanger sammen som kan følge jer med på vejen fremad. Men da vi ikke er de store sanger, jeg og mig, så har vi fået en lille smule hjælp. Så her kommer Tobias Trio og synger de 2 sanger for jer. Jeg skal spille 2 sange, som jeg selv har skrevet, som handler om at leve sammen. Den første hedder Kan man ønske mere, som handler om, at har man rare mennesker omkring sig, og et dejligt klaver og sin elskede, hvad kan man ønske mere? Hvis jeg fik 1 million, så gav jeg det til nogen. Hvis jeg fik en lille check, så gav jeg den sandsynligvis væk. Hvad skulle jeg bruge den til? Jeg har jo det, som jeg vil. For jeg har jo dig lige her, og jeg har min klaver. Og hvad kan man ønske mere? Kan man ønske mere? Hvis jeg fik et kilo guld, så gik jeg ud og drak mig fuld. Hvis jeg fik et stort legat, så drak jeg mig vel bare legat. Hvad skulle jeg bruge det til? Jeg har jo det, som jeg vil. Og jeg har jo dig lige her, og jeg har mit klaver. Og hvad kan man ønske mere? Kan man ønske mere? Hvis jeg fik et job, så blev jeg sagt op. Hvis jeg fik en Jaguar, så totalt skaden bare. Hvad skulle jeg bruge det til? Jeg har det, som jeg vil. For jeg har jo dig lige her, og jeg har mit klaver. Og hvad kan man ønske mere? Kan man ønske mere? Og hvad kan
forestille mig, at I kunne synge med på det her. Og nu vil jeg synge en sang, der handler om at lære at leve sammen med hver sin præference inden for pizza, inden for musiksmag, inden for madlavning. Det er en sang, der hedder På trods af din hang til musical. På trods af din hang til musical, så har vi da hinanden endnu. Og selvom du tit ser hammerslag i et par timer mere end du skulle, så brokker jeg mig kun symbolsk, når du har stoppet afløbet med vand. Det kan vel kun forklares ved, at jeg elsker dig, skat. På trods af dit valg af pizza uden gorgonzola, er du mit hjertes ven. Selv når du skærer af osten, så den aldrig bliver